Jeg har stjålet rigtig skuffer med julestudenter. Så nu kan hun aldrig blive student. Vel, mis? Student? Det bliver så fedt. Vi skal da køre studenterkørsel, vi får vores hue på. Det bliver så fedt. Så fedt. Ja, jeg har lige fået dig. Vel, mis? Åh nej, han har min hue. Så er det afsted. Så er vi klar. Super klar, og jeg har skoleredskaberne. Jeg ved, hvor han er. Fedt, du får dem her. Yes. Vi deler os. God idé. Ej, jeg skal hjem på skift. Jeg tror, jeg er tæt på ond mand. Men hvor er Mathias? Han tager den ikke. Kan det være, at ond mand har fået fat i ham? Hvor er min hue? Den finder du aldrig. Skoleredskaber, og jeg er ikke bange for at bruge. Skal nok ramme dig. Skal nok få ramme på dig. Oh, I'm a mess right now, inside out, searching for a sweet surrender.